Vil du være med til at gøre en kæmpe forskel for andre børn og unge i Danmark? Så kom med! Det her er Børns Vilkår. Vi findes, fordi der hver dag er børn og unge, der oplever svigt. Svigt er for eksempel mobning, vold og andre svære ting, der gør, at man ikke har det godt. Og det er svigt, når børn og unge står alene med problemer og ikke får hjælp. Det arbejder Børns Vilkår for at stoppe. Vi kæmper for børn og unges ret til at blive hørt og hjulpet, og for at alle får en tryg barndom. Og det vil vi rigtig gerne bruge din hjælp til. Fordi når du, sammen med tusindvis af andre, svarer på spørgsmål, så hjælper det andre børn og unge. Jeres svar giver nemlig vigtig viden om, hvor mange der synes noget eller har oplevet noget bestemt. Det er vigtig viden om, hvordan børn og unge har det i hele Danmark. Den her viden bliver til rapporter, artikler og gode råd til dem med ansvaret for børn og unges trivsel. De voksne. Både politikere, forældre og lærere. Hvis du vil hjælpe, så husk. Børns Vilkår behandler dine svar helt fortroligt. Det betyder, at vi passer godt på dine svar, og vi ikke deler dem med andre. Børns Vilkår får heller ikke at vide, hvad du eller din familie hedder. Det er dig, der er eksperten, så der er ikke nogen rigtige eller forkerte svar. Det er forskelligt, hvor mange spørgsmål I hver især får i klassen, og derfor bliver I færdige på forskellige tidspunkter. Har du lyst til at være med i kampen for at stoppe svigt af børn og unge? Så tag med på rejsen og start spørgeskemaet.